Så kommer der en lille haul fra min side af igen. Denne her gang, den er lille. Men det er egentlig fordi, vi har egentlig alt det, hvad vi skal bruge. Så det er bare lidt ekstra, jeg har købt. Jeg har for det første købt noget tandpasta med Sugar Acid Neutralizer. Ja, jeg er skide elendig til at tale engelsk. Men det skulle jo være rigtig godt for tænderne. Så jeg købte noget havrefras med både fuldkornsmærket og nøglehulsmærket. Og det betyder, at den er rigtig god for os. Det samme gælder Cheerios havre. Den er fuldkornsmærket og nøglemærket. Det er jo en god ting. Så har jeg fået en macaroon-plade til at bage macaroons på, så nu har jeg købt nogle æggehvider til at lave macaroons med. Så har jeg købt en rød og en grøn frugtfarve. Og så har jeg købt noget mandelessens. Jeg har blå frugtfarve inde i skabet. Så har jeg købt en Cola Light, fordi vi er jo stadig cola-narkomaner. Så har jeg købt en dansk vand. Med citrus, bare for at få noget andet end cola for en gang skyld. Jeg drikker rigtig meget vand, men det er rart en gang med at få noget andet. Så den her gang har jeg købt en dansk vand. Så har jeg købt en macaroons pakke, så en til en færdiglavet macaroons, eller hvad man nu kan sige det. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde det. Og det er til at simpelthen afprøve min nye macaroonplade, jeg har købt. Og så har jeg købt noget smør, og smøret det er simpelthen til smørcremen, der er imellem macaroonsene. Fordi vi har ikke rigtig smør herhjemme, vi bruger et blandingsprodukt. Så det var min meget, meget, meget korte haul.